Hallo alle sammen. Velkommen til en Kid PvP episode. Men hvad tror I det er for noget Kid PvP vi sidder og spiller på? Boom. Find ud. First time on mat. Han er i hvert fald et eller andet mat. Mat og first time spiller han. Så jeg tænkte, nu er first time og mat der spiller han. Så jeg vil høre, hvor er det. Og så, når det smager af Bluecraft-videoen, så har jeg fået mig en kappe. Ja, Red Folks Bros. Og tomme. Det er rigtig godt. Den kan jeg altså få lidt af. OF. Men jeg ved godt, der er en masse læk. Det kan jeg ikke hjælpe for det. Slap af, når vi er. Vi klipper lige og ses jo nu. Så er vi tilbage igen. Mit Minecraft, det crasher lige, så... Vent, hvad? Nej, du har åbnet. Du har vundet et kænguru. Featherfugl. Nice, nu er det kæt, så er jeg startet af. Oh my god, der er læk. Okay, det her, det er... Okay, vent, køber man igen. Oh my god, vi går andre. Okay, to. Nej. Jeg har vundet det der! Yay! Bedst at slumme det, eller hvad? Okay. Jeg har vundet to. Hvad skete der lige der? Jeg vidste, jeg ville lukke. Og så tænk, okay, så vi har unlocket 3 kits i den her video. Det er dejligt. Det er for dejligt. Jeg tror igen, så synes jeg faktisk, at det er et ok kit. Men hvad jeg ikke, men hvad jeg er mest glad for det kit, det er, at man vælger 2. Hvad? Okay, jeg bruger en kit, og det skader bare ingenting, mand. Okay, der var sådan, man kan... No, okay, vi er døde, så lad os bruge trøjen. No, okay, hvem ramte vi? Nej, vi er lidt... We on fire! Run! Okay, så vi runder lige videoen af, og så... Tak fordi I så med i den her episode. Vi ses næste gang i næste Kid PvP episode. Hej. Ses.